Hej, jeg hedder Leroy Jeffer Mortensen. Jeg bor i Helsingør og er stadigvæk under det, der hedder administration for den danske stat. Men de har ikke kunne finde ud af, hvornår de vil opsige eller ophæve mit abonnement eller mit værgemål. Så jeg har skrevet på de sociale medier om, at jeg har ønsket at udmelde mig i 2023 til og frem til år 2025. Og i det nye år, i år 2026, så regner jeg jo lidt med, at nu er alle disse uforudsete forventninger til danske myndigheder afsluttet. Men jeg ved jo med min overbevisning, at det ikke er helt afsluttet, før at man kommer i Højesteret, i Københavns Byret, Østre Landsret og det allerstørste højesteretsembede. Det vil så sige, at jeg så inde på Christiansborg ved Folketinget inde i København vil stille alle disse personer til retskendelse for, at de ikke er i stand til at leve op til det jeg havde forventet af danske myndigheder. De har ikke kunne leve op til det, jeg havde forventet. Hej, jeg hedder Leroy Jeffer Mortensen. Jeg bor i Helsingør og er stadigvæk under det, der hedder administration for den danske stat. Men de har ikke kunne finde ud af, hvornår de vil opsige eller ophæve mit abonnement eller mit værgemål. Så jeg har skrevet på de sociale medier om, at jeg har ønsket at udmelde mig i 2023 til og frem til år 2025. Og i det nye år, i år 2026, så regner jeg jo lidt med, at nu er alle disse uforudsete forventninger til danske myndigheder afsluttet. Men jeg ved jo med min overbevisning, at det ikke er helt afsluttet, før at man kommer i Højesteret, i Københavns Byret, Østre Landsret og det allerstørste højesteretsembede. Det vil så sige, at jeg så inde på Christiansborg ved Folketinget inde i København vil stille alle disse personer til retskendelse for, at de ikke er i stand til at leve op til det jeg havde forventet af danske myndigheder. De har ikke kunne leve op til det, jeg havde forventet.